Hej, jeg hedder Lars Stryn Petersen. Jeg er gruppeleder i Center for Afhængighed, der har til huse i Nørregade 21A i Nykøbing Falster. I Center for Afhængighed der arbejder vi ud fra serviceloven og ud fra sundhedsloven, og det er ud fra henholdsvis paragraf 141, paragraf 142, paragraf 101 og 101a. Det vil sige, at der er ambulant behandling på begge områder, og der er den medicinske del, hvor der er tilknyttet en lægefaglig konsulent til CFA en gang ugentligt. Når du henvender dig i Center for Afhængighed, så er der en behandlingsgaranti. Det vil sige, at du inden for de første 14 dage skal være opstartet i et forløb. Det både være så på alkohol, stof og med medicinbehandling. Det første, du vil blive indkaldt til, er en samtale i forhold til dine ønsker, i forhold til at lave en behandlingsplan sammen med behandleren. Det kan variere meget i forhold til, hvor man er henne i sit forbrug, misbrug, hvor langt forløbet vil være. I forhold til vores tilbud kan du gå ind på hjemmesiden og se nærmere på disse. Vores udgangspunkt i Center for Afhængighed er, at jeg arbejder systemisk, og at medarbejderne har faglige kompetencer på dette område. Udover vores ambulante tilbud vil du kunne opleve en del andre tilbud, vi har her i huset. Det kan være så natter, altså ørkentur. Det kan være vores omsorgscafé, der man kan komme dagligt og indtage gratis morgenmåltid. Alt dette er frivilligt, om man vil deltage i eller ej. Center for Afhængighed ligger centralt i Nykøbing Falster, 5 minutters gang fra banegården, hvor der både er tog og bus. Mandag og torsdag har vi udlevering af Antabus, som man kan hente i dagtimerne, eller det vil sige inden fra åbningstiden i Center for Afhængighed. Du kan kontakte os på telefon 54 73 24 50 eller på vores hovedmail, som hedder cfa@guldborgsund.dk.